Gud, hvor den stakkels Tommelise blev forskrækket, da oldenborgen fløj op i træet med hende. Men hun var dog allermest bedrøvet for den smukke, hvide sommerfugl, hun havde bundet fast til bladet. Der som han nu ikke kunne komme løs, måtte han jo sulte ihjel. Men det brød oldenborgen sig ikke noget om. Den satte sig med hende på det største grønne blad i træet, gav hende det søde af blomsterne at spise og sagde, at hun var så nydelig, skønt hun slet ikke lignede en oldenborger. Siden kom alle de andre oldenborgere, der boede i træet, og gjorde visit. De så på Tommelise, og frøken oldenborgerne trak på følehornene, og den ene sagde: "Hun har dog ikke mere end 2 ben. Det ser ynkeligt ud." "Hun har ingen følehorn," sagde den anden. "Hun er så smækker i livet. Fy! Hun ser ud ligesom et menneske." "Hvor hun er styg."